Jeg elsker jo tusser. Elsker fyre med tatoveringer. Altså, jeg har det sådan lidt med tatoveringer, at hvis man skal få en tatovering, så gør det ordentligt. Jeg kan ikke klare sorte tatoveringer. Eller sådan nogle fashion-tatoveringer, hvor det er en eller anden, nu skal vi altså have en rød rose. Har jeg ikke det? Jo, så skal vi altså have en rød rose her. Hvad hedder det? Sådan noget hedder jeg. Også på mig selv. Ligesom piger skal bære tøjet på en pæn måde, eller det skal drenge sådan set også, altså man skal bære det, så skal man også bære sine tatoveringer. Jeg synes, at tatoveringer er flotte til tynde mænd, der ikke går alt for meget op i deres krop. Der findes fandme også nogen, hvor man tænker, det er slet ikke dig. Eller også så tænker man, du er for stort et brød, og nu begynder der at komme flammer op af nakken, og du er bare 1 centimeter fra at have en fitnesskæde i Nordjylland. Så nej, der er grænser. Lige så snart det skal understrege, at se nogle store muskler, jeg har, eller se, hvor meget jeg går op i min krop, eller se, hvor flot min sorte tatovering den passer ind i min kashmir-jakke, eller sådan noget, så kan jeg ikke klare det. Jeg synes, at tatovering det skal være sjovt, og det skal gerne signalere en vis kropslig gyldighed. Jeg har Jeppe K. til at stå på røven, plus hot buns. Jeg har en stor tribal, jeg fik lavet en brændert.